vi sætte dig der? Det vil jeg gøre det. Jeg plejer det. Så den er sød, den skilt der. Den er meget professionel. Ja. Jeg tager det her. Ja, selvfølgelig. Helt vildt frisk. For et år siden alle de her rare handelsfolk. Og det glæder mig rigtig meget til, siden de ringede og spurgte, hvad jeg kunne. Og så kunne jeg selvfølgelig. Det er jeg tvivl om, at jeg altid glad og frisk på et år, og så alle sammen. Og vi er klar med en hel masse reagenter fra de 5 butikker i Handelsfolkcenteret, der har valgt at være med i aften. Det er aftens første, og nu kommer her. Giv dem lige hånd. Her er det fra Julia, Karina, og I valgte at sende afsted med op på hovedet. Og i aften har de nemlig valgt at indføre sig en smart striktunika fra soja. Blusen er fra Peppercorn. Leggings og tørklædet er fra Wetfield. Og støvlerne er fra Relax Show, sælges hos butik Julia, som ligger lige herovre til højre for mig. I ligger rigtig en stor hånd. Endnu en gang så er det ikke glad med, hun hedder Anja. Og Anja har et par smarte bukser og en super flot tunika. Begge dele er fra Etude. Smart bælge, tasken fra Ludwig og Hard Carol. De flotte skinnestøvler er fra Relax Shoe. Håret er sat af her er det fra butikken Flamon Etia. Hun er indført en super lækker kjole fra Uto. Et nyt mærke hos Flamon, som selvfølgelig alle burde gå op og kigge på. Var det forkert udtalt? Nej, det var helt andet end at... Okay, så er jeg mere rolig. Frisøren er livnær, og make-up'en er sat af æstetik. Tusind tak skal du have til jer. Her er det så Henriette, ligeledes stedet for butikken Flamon. Hun har indført en sød kjole fra Åmi til en pris, der er simpelthen så simpel som kun 240 kroner. Det lyder næsten for dårligt til at være helt sandt. Så skulle man spille Henriette godt ønske jer en god julefrokost alle sammen. Det lyder sådan set positivt. Jeg håber, at både alle vi får altså selvfølgelig sat et liv her. Tusind tak skal du have, Henriette. Jonas sidder indført tøj fra Intersport. Lækker forgods med for fra Color Kids. Flot stribe langærmet t-shirt ligeledes fra Color Kids. Smart Color Kids sweatshirts med hætte i blå. Håndbar og en softcell lang med print fra Color Kids. Jeg vil sige, at jeg lover, at det er godt ud af det. Du var rigtig ud af det. Så får du en rigtig stor hånd. Yes, så siger vi selvfølgelig velkommen til Louise første gang i aften her, og hun selvfølgelig klædt tøj fra Intersport og klar til den barske danske vinter. Flot strik i sort med fine små detaljer fra H2O. Smart skjorte i tern, ligeledes fra H2O. Lækker nederdel også fra H2O. Ikke fordi at H2O ikke betyder vand, er så er det selvfølgelig ikke brugt til at tisse længe. Lækker huer og luffer, alt det hele fra Intersport. I to smut lige en tur op i den anden ende og komme tilbage igen. Så I ikke stor hånd. kroner fra Name Legend til 80 kroner. Melton Næstammer til kun 49,95 og Name til 80 kroner. Alt det fra Siege Junior, som ligger lige herovre til højre for mig, over midt, også det der kalder tøjekspert, og er sat af New Herre, frisør. Og det her, det er også svar på de helt nye mannequiner i Hanstholm. De er der med en stor.
fra Newhouse og Aarhus Lejland, så det er lige rundt op over for bageren. Hun er iført en t-shirt, en vest og buks fra noget, der hedder Staff. Og det her, det er jo Lenes yndlingshobby i hendes fritid. Tag bare dagen med om også der, leger det eller nogle af de alle lige din. Så du skal bare gå bagefter, så læser jeg lige op på din tid. Du er helt vildt med at danse. Lone, hun har indført Newhouse, fra Newhouse i en t-shirt, Legends og kjole fra Staff. Og derudover, så er det selvfølgelig dagen Majo, hun har været at køre lige foran sig. Majo blev ligeledes Newhouse, er i strik og buks og Marseille. Make-up er lang af æstetik, og håret er sat af Salon Herland på alle 3 modeller. Så de 3 her træder lidt herovre på højre, så vi får en rigtig stor hånd. Så det var lidt over. Lige lækker. Prøv lige at se. 3 lækkere damer med vedvise til fiskebord næste weekend, så er der sådan kommer. Jeg kan for anden gang i aften byde velkommen til Thea. Hun går i tøj fra Fermo. Og læg mærke til de fede jeans fra Only. Og vi har selvfølgelig masser af flere modeller af den slags, og Only er ligeledes nyt hos Fermo. Så I opfordrer selvfølgelig til at komme og se mange af de fede ting, inklusiv de sko, som Thea hun har glemt. Eller hvad til jer? Hver denne gang er fra Sisters Point. Her er det Julie fra Intersport. Smart cardigan med hjerteprint fra Color Kids. Flot stribet t-shirt ligeledes fra Color Kids. Her er bukserne også, de sejler her med foder. Lækker softsendt jakke i lilla fra Color Kids. Og der er mange flere andre spændende ting på hylderne over i Intersport. Ved julehandel selvfølgelig, og make-up er sat af Marianne fra Æstetik. Efterårets smarte støvler og sko finder de hos Nørgaard Sko. Din lokale skobutik ligger lige herovre. Husk i aften gives det 20% på alle ikke nedsatte varer i forvejen. Ja, og denne er hun er rimelig populær. Han er fra Newhouse, et par leggings og t-shirt fra Studio og en lille tunika fra Replace. Men damer og herrer, er det 3 rigtig modne damer, som man godt lige kunne tænke at se på derovre. Selvfølgelig fra Julebutik over i Sils, tøjekspert i Hansom Center. Så er det Liva. Damer og herrer, et pigesæt, baby kjole til kun 200 kroner. Går det op på scenen? Det går så godt. Er det sjovt? Hvad synes du? Er det sjovt? Er din mor og far så op at se det? Er din mor og far så op at se det? Min mor, hun gør, men min far, han tager billeder af det. Han tager billeder? Ja, så hun her, hun skulle gøre 3 gange, jeg skulle gøre 4 gange. Så næste gang, der skal jeg gøre alene. Skal du gå alene næste gang? Er det sjovere, tror du så? Ved du ikke? Har I prøvet at gå modshow før? Ja. Har I det? Hvornår var det? Du har? Har du også prøvet det? Nej. Så det er første gang, du går modshow? Ja.